Godt, I ved hvad? Fang benet! Fang benet! Så venter vi bare. Fang benet, mand! Få den ind igen. Det er sådan rigtigt. Du skal bare holde dig vente. Tæt på. Rigtig godt kæmpet, mand. Placer I. Godt placeret. Den tager du med det samme. Du ser den godt ind. Den er der, Kimoren. En Kimor er der. Du tager den bare. Yes. Ja, præcis, mand.